så kan I gætte, hvor jeg er. Jeg er i mit lille smørhul på Vandby Bakke. Hvor kan I gætte, hvor jeg er henne? Kan I gætte? I har tre gæt. Og jeg har en kop kaffe i hånden. Måske. Måske ikke. Så. Det er dagens video. Årets første gåtur i Zoologisk Have. Og nu kommer jeg til at sige, hvor jeg er. Færdig hos os. Så I får ikke nogen øl. Men jeg har gættet.